er i øjeblikket billedforstyrrelse fra Norge. Men vi ved, at vi har held med os, så vi kan sige ligesom tyskerne, Schwein gehabt. Det der går fint.
tager til hjem igen. Hvad siger I? Vil I med? Ja. Det er fint, vi tager afsted nu. Heroppe. Hvad er det for en løjpe? Det er sådan et bagholdsangreb på hytten jo. Nå, kunne man sige. Hvad hedder den løjpe? Den hedder, ja, hvad ved jeg ikke, vi skulle jo døbe den nu jo, ikke også? Hanses. Og den er absolut smuk, og i sådan en helt ny sne, ubetrådt. Bider den, Jan? Hvad? Bider den? Ja, den snammer sådan lige lidt. Jeg kører på snescooter derhen. Er det sjovt? Ja, det skal lige vende sig helt. Jeg tror, det er altså regn i fede liv før. Du kører baglæns? Ja, så er det ikke pludselig, når man kommer og kører. Så kører man lige ud. Ja. Yeah. Ja. Det er skvildere. Kommer I for flere kopper, det her? Vi er næsten mindre, kunne du godt? Nej. Ah, det var ikke godt. Det kan jo godt gå hen og give skader, men vi har lært at falde rigtigt, så det er ikke så galt, som det ser ud til. Nej. Er det her den stejleste bakke, du kommer på ned af? Ja, det er det. Er den blå? Ned af den blå løjpe. Og han styrter som planlagt.
De er ikke for køn længere. Så er glasset her.
Kim. Hvad synes I om nu, at I skal hjem? Det er lidt trist. Og så alligevel godt. Hvorfor er det godt? Savner Danmark. Og mor og far? Jeg savner musik og sådan noget lidt. Så, ja. Og så er det sgu så koldt. Og... Hvorfor har I ikke lyst til at tage hjem? Det er så skal jeg det her. Kan du godt lide at stå på ski? Nej. Kan du ikke lide det? Nej, ikke godt. Nå. Hvad er det så, du kan lide det? Hvad er det så, du kan lide heroppe? Det er, når man... Jeg skal sove om aftenen og sådan noget. Ja, ej. Ikke helt glad. Jeg kan godt have blevet her endnu mere. Hvorfor? Jeg elsker at stå på ski. Jeg er ikke glad til at komme hjem. Hvorfor? Fordi jeg kan ikke lide at være, det er for koldt. Jeg vil gerne hjem af. Hvorfor? For at prøve nogle nye udfordringer. Ja, det er jeg faktisk. Jeg synes, det var så lækkert her. Hvorfor? Det var sjovt at stå på ski. Og der var hele tiden, faktisk hele tiden dejlig vejr. Både og. Hvad betyder det? Jeg var også ikke på at blive op noget længere, men så lige pludselig også godt hjem til min mor. Hvad glæder du dig til? Til at komme hjem på musik. Ved du, du skulle mødes, det skulle du. Jeg spørger, om du er glad for at tage hjem? Ja, det er vel godt nok. Hvorfor? Fordi det kan blive lidt træls. Kan det? Ja. Kan lige stå på ski? Ja. Er det så ikke sjovt? Jo da. Kan du ikke tænke dig at blive en uge længere så? Ej, ja, det kan jeg lidt. Lidt til at komme hjem? Ja. Finn, han er en fusk, han filmer ikke. Fordi det er for koldt at være her. Han snyder. Jo, det er meget godt, men jeg kan godt tænke mig at prøve at komme op igen en gang. Hvorfor? Fordi det er meget sjovt at være her. Hvad kan du bedst lide heroppe? Stå på ski. Nej, jeg vil gerne hjem. Er du glad for at skulle hjem? Jeg kan ikke, når du kan tænde den, så kan jeg ikke tale med dig. Er du glad for, at du skal hjem? Ja, det bliver da hyggeligt. Hvorfor? Fordi nu er vi ved her nu, er vi lidt på vej hjem, så skal vi også hjem, Finn. Jeg kan ikke, når du tænder den. Ja. Hvorfor? Fordi du er meget sjov, men jeg vil også gerne hjem alligevel. Hey, det er ikke første gang, du har fødselsdag i Norge. Jo. Hvordan har du det så med at have fødselsdag i Norge? Hvad? Jo, det er udmærket. Nå, glæder jeg til at komme hjem. Glæder jeg til at komme hjem. Hva? Er du glad over, at du skal hjem? Hvad? Er du glad for, at du skal hjem? Nej, det ved jeg ikke. Hvad? Hvad siger du? Ja. Den er runde ind. Hvor er du på ski? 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 Hvor er du på ski?
Nej, det skal nok være meget godt at komme hjem, tror jeg. Har vi været i lang tid nok? Jo, jeg er meget ked af, at vi skal hjem, fordi jeg synes, det har været godt håb, og vi har haft en masse sjove styr og sådan lidt. Men jeg vil godt have blevet oppe i 14 dage, jeg tror. Hvorfor? Fordi det har været så sjovt. Jeg har været her. Det er sjovt at være heroppe i Norge, det er lækkert, og det er sjovt at få lært at stå på ski, så det er også en lille, der kan sig gøre. Ja, det har bare været en sjov ferie. Vil du godt være heroppe nu mere? Ja, det vil jeg meget gerne, og jeg skal også hoppe hjemme, det helt sikkert. Er du okay, at du skal hjem? Ja, lidt. Fordi jeg skal hjem og lave en masse, og så lå nogle tænker at ligge med bilen lidt op og hygge med min familie og fortælle om, at jeg har lavet os noget. Er du okay, at du skal hjem? Nej. Du glæder dig til det? Ja. Er du okay, at du skal hjem? Mig? Ja. Nej. Er du glad for det? Ja, fordi jeg vil hjem til min mor og far. Ja. Fordi I savner mig nok, tror jeg. Gør det? Ja. Er du okay, at du skal hjem? Nej. Hov, der har jeg vist haft før. Ja. Er du okay, at du skal hjem? Nej. Er du glad for det? Ja. Hvad er det, du har i munden? Jeg hader at stå på ski. Hvorfor det? Fordi det gør jeg åbentlig. Hvad er det, du har i munden? Fordi jeg slutter på ski, og jeg hader Norge, og jeg kommer aldrig tilbage til Norge. Det er kedeligt. Er du okay, at du skal hjem? Ja. Hvorfor? Det er godt lige værd. Hvorfor? Så det er lækkert at stå på ski, men altså, okay, man kan godt bruge at komme hjem. Kom fra, vi kommer på stien, ikke også? Skider. Er du okay, at du skal hjem? Ja, yeah, jeg vil hellere stå på ski. Snøft hul. Hvorfor vil du det? Fordi det er sjovt. Jeg er meget hjemme, og det er bare sjovt, at komme hjem, og så bare gå i skole. Ikke? Hvad siger du? Det er trist. Død trist. Det er lige så flot vejr heroppe. Mega fedt. Er det ikke sådan, man siger over på vandet? Er du glad for, at du skal hjem nu? Ja, jeg glæder mig der til, men jeg vil gerne have blevet her en uge mere. Hvorfor? Det er utroligt lækkert. Fordi det er sådan en stor oplevelse. Ja, ja, ja. Har de opført sig ordentligt? Ja, det var altså et mega godt hold. Ja? Jeg glæder dig til, at vi kommer igen om 2 år måske. Ja. Ja? Og selvom vi har haft det trængt, så vi kan godt være her jo. Kanskje vi lager lidt bedre plads til det næste gang. Gør de det? Det giver også masser af appetit at gå op i fjellet. Jo. Har de opført sig ordentligt? Jeg synes, det er hyggeligt, om det har smagt godt. Ja, de har opført sig veldig bra. Det har været veldig flinke børn. Har det været... Svein? Svein? Har det været nogle gode elever at have? Det har været meget godt. Til ski-instruktionen? Ja, ja. De har været dygtige. Og lydhøre. Ja. Og dem tog det veldig kvikt. Hvad snøder du? Nej! Hvem vil du søge på, Tomme? Ej, hvor er det på en mand, så hælder du til. Stol mig! Det er snevær. Kom så, det er snevær. Thomas, flyt dig! Nå! Yeah! Nå! Wow! Jeg lavede slalom. Det var skide sjovt. Og så også, når vi slår til sne. Hvem gav du sne? Lars Sørensen og Suffe. Søren. Fortjente det? Ja, fordi de gav også mig sne. Nå. Men det er jo meget nemt. Og færdig. Godt. Jeg føler mig lidt dum for en sådan kamera. Skal du bare lige vide? Jeg aner ikke, hvad jeg skal sige. Men jeg spørger dig, du skal bare svare. Ja, jeg kan godt komme med en sjov mærke, det kan ikke finde ud af. Hvis du optager nu, så er du død. Og mens bussen stille og roligt ruller ombord på færgen til Danmark,
I øjeblikket kører vi ind på det nederste bildæk, hvor der er plads til busserne. Så kan vi lade tankerne gå tilbage til nogle af de mest mindeværdige oplevelser i Norge.